God dag sammen, velkommen til Vox Games. I dag, guys, er vi tilbage med noget mere real life mod i GTA 5, hvor vi er her på vej herind til altså Trevors nye hemmelige bane, som vi fik vist i tror det faktisk det var sidste episode, og politiet kom efter os noget, men vi er sluppet væk fra politiet og få styr på det. Og som I nok ved, så er det jo fordi, at den her gode mand Trevor her, som vi er blevet venner med igen, han altså har fået styr på tingene, og det viser også, at han var i live igen, og det er fuldstændig vanvittigt. Og derudover så har han også fundet ud af, hvordan vi kan lave bankrøveri. Og derfor har vi også fået Lester til at hjælpe os i dag. De skulle gerne alle sammen være derinde. Der er det er Trevors assistent. Han er han har det lidt mærkeligt. Hey, hvad så, mand? Ja, det er mig. Hey, snak lige ordentligt til mig, ikke? Og så får du bare en på snotten, og det gider vi sgu ikke have. Men i hvert fald, guys, en lige ting, jeg gerne vil sige, og det vil jeg faktisk gerne. Vi er sådan, vi ligger sådan lige mellem de der 1000 følgere på Instagram. Og vi er lige lidt over 1000 følgere, for når vi lige ligger der og kommer til at ligge der stabil, så er det altså der, hvor jeg går ind og laver en giveaway derinde på nogle rigtig fede spil, som I kun kan vinde, jer der følger mig ind på Instagram. Så gå ind og følg mig ind på Instagram, det hedder Fox Games, der, så kan jeg også følge med i mit liv, hvad jeg laver ved siden af YouTube, og se lidt, hvad jeg laver derinde. Så I kan finde mig inde på, der er vist et nede i beskrivelsen, der står der, hvad jeg hedder, og ellers skal gå ind og søge på Fox Games på Instagram og følg mig derinde, og så har du også muligheden for at vinde nogle af de her lækre spil her og se, hvad jeg laver i min hverdag. Altså, det er også det der real life der. Så husk nu, hvis vi er glade for, at vi er tilbage med noget mere real life mod og glade for det her, fordi lige nu, der skal vi jo gerne med at lave der bankrøveri her snart, men inden det, så har vi nogle forberedelser og sådan nogle ting, vi skal lave ifølge Lester. Han har styr på planerne, og vi kommer til at gå igennem nogle vilde ting i det her. Så hvis I er mega klar på at se det her og I er glade for, at vi er tilbage, så vær lige se på at gå ned og smadre like-knappen, så det sådan eksploderer fuldstændig. Og hvis I smadrer den helt, så husk at give mig en ny, fordi det kan jo være, at andre også skal bruge den. Men i hvert fald, lad os gå indenfor her og se, hvordan de har det. Hvad så, gutter? Oh my god, han er mega fuld igen. Altså, eller hvad du laver? Han sidder og ryger i landet, han ikke burde ryge lige nu. Hvad så, Lester? Michael for fam, og det gør at se dig igen. Jeg har en kæmpe mange planer. Vi skal politisk stille. Kan du høre at Lester snakker? Michael for fam, ja. Tak for det, Michael. Michael, nu skal du høre. Michael, nu skal du høre. Jeg har planerne her. Vi skal bruge nogle ting, ikke? For det, ellers går det ikke godt det her. Vi skal bruge et militærfly, og så tænker jeg jo, nej, hvad fanden skal vi bruge det til? Det kan vi jo ikke alle sammen være i. Trevor, vi er lige gang med at snakke her. Michael, okay, vi skal bruge det, vi skal sælge det, så køber vi et privatfly ud på lufthavn, vi bruger os til at flygte for det her bankrøveri her. Derudover så skal vi altså også ind og have nogle ting hjemme fra politistationen derinde, skal vi have nogle våben, og så skal vi ind og have en SWAT-bil eller SWAT-politivogn derinde, så vi kan bruge den til at stikke af i og køre derhen i, så vi ikke bliver skudt. Det er hele planen, Michael, forstår du det? Vi skal ud på en hemmelig militær base, en base, som er meget svær at bryde ind i, egentlig aldrig har set før, den er helt ny her, og der kan vi altså få de her militære fly her. Okay, Lester, det lyder godt nok vildt. Det lyder som du har styr på planer, men altså, skal jeg samarbejde med ham, eller kan jeg selv gøre det, eller hvad tænker du? Michael, som du kan se, Trevor har det ikke så godt, så du bliver nødt til selv at klare det her. Okay, jamen yes, jamen det vil jeg da prøve på at gøre, men okay, ja, yeah, okay. Så Michael, jeg sender lokationer til dig derover. Okay, yes, det er ordentligt, Lester, tak for det. Som I hører, så har altså Lester allerede lavet planerne. Vi skal ind på en helt ny militær område, base, de har lavet og kommet, og den er totalt hemmelig og meget sikker, som vi skal bruge til at komme derind på den. Så det skal vi selvfølgelig også, det bliver svært det her og så videre, men Lester, han sørger som altid for, at vi kan komme derind og have styr på alle tingene derover. Så men jeg kan se, vi har sådan en lækker helikopter herovre, vi højst synligt muligvis ville kunne bruge til et eller andet den forstand der. Så det er mega smart det der. Så spørgsmålet er, om vi skal bruge den helikopter her. Åh, for fedt, mand, så har han lige benzintank til at kunne fylde den op. Det er eddermame smart, mand. Så bare uendelig benzin til, eller uendelig benzin, så har man masser af benzin til. Åh, shit, det var ikke det, jeg skulle. Kan jeg hoppe herop? Jeg skal op på taget herop. Ja, sådan der, mand. Nu føler mig sammen med bovs. Det er fedt der. Okay, så vi ved i hvert fald nu, altså, vi kommer til at klare den her mission helt alene, og ja, altså, det er fuldstændig insanely vanvittigt der. Okay, jeg skal lige høre jer, der er ser med på den her video her. Hvis I er klar på, at vi rykker ind på den her militærbase her i dag? Hvis I er det, så pause video nu. Gå ned og skriv ja ned i kommentarfeltet. Og hvis du ikke er, så kan du også bare skrive nej. Men jeg er sikker på, at du er klar. For ellers vil du nok ikke stedet se med. Okay, lad os komme i aktion. Hvad så? Hey, du skal ikke tage et billede af mig. Ham der prøver at tage et billede af mig. Hvad laver du? Hva?
Nej, du gør ej. Ham der, han prøver, ham der, han står og tager billeder af mig. Det gider jeg sgu ikke finde med. Jeg tror, det er, han synes, jeg er god til at lave parkour eller sådan noget. Jeg ved det, jeg bryder mig ikke rigtig om den attitude der. Okay, vi gør klar nu til at komme hen på den hemmelige militærbase med selvfølgelig i det her tilfælde Trevors helikopter, som vi kommer til at bruge til det her. Okay, folkens, vi holder nu her lidt outside her. Vi har fået Lester, han har skaffet os en, selvfølgelig vores politiuniform, som vi har. Og så har han skaffet os en part range og politibil her, som simpelthen er sådan nogen, der er herude i det område her. Og det gør også, at vi får adgang, forhåbentlig får vi adgang nu ind til den her hemmelige militærbase, som faktisk ligger deroppe under broen. Det er en helt ny militærbase, staten lige har fået ind. Så det er det, altså der, vores mål er at køre deroppe og se, om vi kan komme ind der med det her. Så har han også skaffet os de rigtige papirer. Så jeg tænker lige, vi prøver at køre derover en gang. Og sådan. Wow, wow, wow! Hvad skete der? Hvad skete der lige for det der? Hold da op, det var voldsomt det der. Det var meget voldsomt det der. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der skete der. Okay, vi prøver lige at køre en blink her. Og så prøver vi lige at køre rundt her en gang her. Og der er åbenbart et eller andet motorcykeltræf her. Jeg ved ikke lige, hvorfor der er det. Pas på. De holder bare i vejen der. Okay, lad os prøve at køre op her nu. Jeg ved ikke, om vi... Kan vi på en eller anden måde... Tage det her blink fra? Det kunne være fedt. Eller okay, vi kører bare med blinket her. Så ved de i hvert fald, at det er en nødsituation. Og så er det sådan, de papirer, vi har til at komme ind, det er, at vi skal ind og undersøge om forholdene inde på den her militære base her. Så kører vi altså op her. Så ved de, vi er ankommet her nu. Og der er altså alle mulige stop signs her, der siger, at vi ikke bare lige må køre ind sådan, som det er lige nu. Okay, ham der står der øje der. Stop, do not enter. Der står, vi skal passe på for stoppet biler. Kan vi køre rundt her engang? Ja, undskyld. Rolig, rolig. Vi kører bare lige stille og roligt forbi her. Kan ham der flytte sig? Flyt dig lige engang her. Her, vær sød og flyt dig. Ah, det er ikke godt der. Okay, der, de har blokeret af, så vi kan komme ind her, eller hvad? Jeg tror ikke, det er meningen, vi skal ind her. De siger stop, så han siger, hey, hvad laver du? Hvad laver du, siger han til mig. Jeg har de her papirer her, for jeg skal ind her, så jeg kan ikke lige se, hvad problemet er lige pt. For, at jeg ikke må komme ind her. Jeg kan ikke se, hvad problemet er, hvorfor jeg ikke må komme ind her. Jamen, prøv nu her, så vis mig de papirer. Jamen, værsgo her, værsgo. Jamen, det ser fint ud, men du skal ikke prøve at køre ind der. Ja, okay. Det er i orden, det lader være med så. Okay, lad os lige prøve at komme rundt. Det er lidt svært at bakke her, fordi der er sat alle mulige irriterende barrikader op her. Så det er meget svært for mig at komme ud her igen nu. Okay, han siger, at jeg skal parkere hernede. Parkere nede bag den her. Skal vi bare se ham bare sætte blinket på. Og så lade den stå her, så ved de ligesom, vi er kommet. Okay, godt nok. Okay, det er det fuldstændig vanvittigt, hvis vi kan komme ind i den her militære base. Og det ser sådan ud, at vi godt kan komme ind nu i den her base her, på den her måde her. Jeg er sindssygt spændende også på at se, hvordan det kommer til at foregå herinde. Der stod low flying aircraft. De flyver lavt her. De har radar derop. Det skal vi virkelig passe på. Sådan der, jeg har parkeret bilen dernede nu. Jamen, du går bare ind så. Hvordan det gør jeg. Så nu går vi bare ind her nu. Der står det. Jeg vil sige, det her det er rimelig fedt. Prøv at se, hvor godt bevogtet det er med tanks her. Der er security og alle mulige ting her. De vil virkelig ikke have ubydende gæster ind på det område her. Det vil virkelig være en træls ting for dem at få ind. Så ud til, de er i gang med at reparere tanken der eller andet. Meget spændende, meget spændende. Nu skal vi sådan set bare finde ud af vejen hen. Vi skal finde ud af, hvor det fly er inde et eller andet sted. Og så er det egentlig bare at tage flyet og get out of here. Jeg ved ikke, om det er den rigtige vej. Jeg tænker, vi prøver at gå den her vej her. Så vi har fået tilladelse at gå ind, og vi har tilladelse at være her nu. Det er godt, der er en fed militær base det her. Toget, det kører lige ovenover os. Det er fuldstændig vanvittigt. Det kører altså op på den her sindssyge militær base her. Det er fuldstændig vanvittigt der. Her er de alle mulige loads of våben og sådan noget. Og vi kunne selvfølgelig også godt måske få nogle våben herfra. Men det er lidt for risky at begynde at gå efter at få våben herinde. Fordi der er simpelthen for meget. Det er simpelthen for godt bevogtet der. Helikopter, transport. Jeg tror, den transporterer godset ind, der er her i det her sted her. Altså alle de der ting, de skal ind og så videre. Der er jo rigtig mange ting, de hele tiden skal flyve ind og ud for at etablere. De er i gang med at bygge den her base sted. Ja, den er ikke færdigbygget, som I ser. Så står de der. Wow. De trækker olie herop fra bjergene. Det er sindssygt. Træser man olie her for bjergene. Det er genialt. Nå, så det er måske derfor, de har fået basen. Det er fordi, de har en interesse i at få olie ud. Det giver god mening, altså. Det giver faktisk rigtig god mening. Lad os prøve at komme lidt længere herop en gang og se, hvad der er heroppe.
Okay, vi er kommet herop nu. Jeg er afsted. Jeg kender ikke den her base her, og vi har ikke noget kort om den. Så det er et spørgsmål om, at vi selvfølgelig tænker os om og ikke laver et eller andet dumt move. I kan se, den er rigtig godt bevogtet her. Jeg tror ikke, vi skal ud der. Der er en vej op her. Jeg tror, vi kan gå igennem her. Jeg ved ikke, om vi kan komme igennem her. Det kan vi ikke. Der er lukket af der. Goddammit. Okay, jamen, jeg kigger meget mærkeligt på mig. Jeg tror ikke, vi skal... Jeg tror måske, vi skal ned her. Og så ind derover, hvor vi kom fra, lige derover og så ned der, fordi jeg tror, det er der, den vej. Jeg er lidt i tvivl om, hvor vi skal hen. Det er godt nok, det ser godt nok vildt ud, det her. Så det er også det, man ikke er inde i for mange problemer, således at vi får, får militæret efter os. Det vil selvfølgelig ikke være specielt godt, hvis det kommer til at ske. Men nu må vi lige tage det stille og roligt, og så se, hvad vi gør. Jeg tror ikke, det er heller ikke ind der. Jeg tror, vi skal forbi her. Spørgsmålet er bare, om jeg kan komme forbi her. Yes, yes. Goddag, goddag. Ja, goddag, goddag. Har du de formodede rettigheder til at gå derned? Ja, værsgo. Jamen, det er jo ikke der noget til, det er kun herop til. Nå, okay, jeg tager fejl, undskyld. Okay, vi kan jo bare ikke komme derned. Vi kan jo bare ikke komme derned, det er ikke særlig heldigt. Okay, så vi må se, om jeg kan løbe snige mig udenom ham der på en eller anden måde. Okay, det er det måske lidt risky at gøre, men vi prøver det lige. Okay, stille og roligt forbi ham her, han hører mig nok ikke. Så tager vi lige ham her ud hurtigt. Bum, sådan der, vi fik ham taget ud der nu. Sådan der. Vi tog ham bare lige hurtigt ud, så knækker lige hurtigt rundt under nakken der, så han ikke kunne gøre noget. Okay, jeg tror måske godt, vi kan snige os ned her forbi, uden han opdager det. Ah, shit. Shhh. Åh, det er ninja det her. Oh my god, sig stille. Ingen op der noget. Lad være med at kigge den her vej her. Endelig lad være med at kigge den her vej her. Okay, vi løber, vi løber, vi løber. Vi skal væk, vi skal væk. Vi skal ned her hurtigt. Damn, okay. Der er nogen her, der styrer på sine planer her. Lalalala. Okay, sådan der. Det var rimelig sneaky det der. Rimelig godt der. Nu er vi i hvert fald inde her, hvor jeg tror, vi skal være. Der er en tank dernede, der holder parkeret for det hele. Vi kan også bare tage en tank, og så bare gå ud i kamikaze på det område her. Men det tror jeg er en dårlig idé. Der er også en helikopter derude. Men det Lester sagde meget specifikt, at vi skulle bruge et jetfly. Altså fra militæret, som han så ville sælge, så vi kunne købe et andet fly. Jeg tror ikke, en helikopter har nok værdi til, at vi kan gøre det. Så derfor tager han, at vi skulle have fat, og der har vi det. Ja, og der er kun det ene jetfly der. Vi skal være en lille smule forsigtig, når vi selvfølgelig skal bruge det i den her forbindelse her. Så det er vanvittigt. Så spørgsmålet er, om vi overhovedet kan komme i nærheden af den. De står godt nok, godt bevogtet med rigtig mange våben og alle mulige ting her. Jeg prøver lige at se, hvad fanden er det herinde? Jeg tror, at vi kan godt gå herind, når det er, vi er inde i det område her. Okay, herinde, der har de alle deres generator sat ud til. Okay, det er bare et dybt hul. Det der, de sikkert smider folk ned, de ikke vil have. Så bare, hvis vi skal flygte, så bare hoppe ned igennem der. Ses! Ej, det ville være fuldstændig vanvittigt at hoppe ned der. Man får faktisk næsten ikke lyst til at hoppe derned. Hvad er der herovre, så jeg vil gerne lige tjekke den her base ud. Okay, der er endnu et hul der. Eller hvad? Nej, okay, der er der ikke. Okay, der kan man godt gå ned. Okay, der er nok ikke noget dernede. Og så er der, det er simpelthen gå planken ud. Det går planken ud, det her. Gå planken ud. Holy moly, jeg skal ikke gå planken ud her, der. Oh my god, man. Se her med faldskærmen, de hopper ud her. I don't know, man. Oh my god, der er langt ned. Jeg skal ikke ud der, det er helt sikkert. Det kommer ikke til at ske. Ikke i dag. Ikke i dag. Lad os lige prøve at sige det område ud hernede. Det er det der med, at bare lige stige ind. Jeg vil lige se den her nye militærbase, jeg får op. Måske kan vi bruge informationer og noget af det, vi får fra til en anden gang. Det er en ret fed militærbase, vi sætter op. Og så er der selvfølgelig helikopteren der. Åh, det er sikkert det, de er sikkert med at bygge. Åh, de er gang med at bygge. Han står også der med en hammer, der arbejder. De er gang med at bygge endnu en platform ud, hvor de sikkert skal have endnu en helikopter ud. Det er helikopterplatformen, de vil have bygget derude. Ah, og derovre også. Wow, så de kommer til at have en hel masse helikopterplatforme. Det er rimelig fedt. Det er faktisk sindssygt fedt, det må jeg sige. Men vores kære jetfly, det holder her. Så jeg tænker bare, at vi prøver at ind i det, og så er det bare at skynde os væk. Så tænker vi hopper ind i det, og så flyver vi. Og så er det bare at håbe, at de ikke tænker over det, fordi jeg tror ikke lige, de tænker umiddelbart over nu. De siger ikke noget til det i hvert fald. De tænker nok, at når man er her, så har man en grund til at være her. Men må ikke de tænke over, at der er en betjent, der er her i det område her. Okay, vi har det nu, vi har det nu. Nu skal vi bare væk. Nu skal vi bare væk. Okay. Hvad så nu? Vi har flyet nu. Vi har jetflyet nu. Okay, det ser ud til, at vi uden problemer kommer igennem det her nu. Vi har jetflyet nu her. Hvad har det? Det har også missiler, det her jetfly her. Det er rimelig fedt, det her. Okay, det er rimelig lang tid siden, jeg har flået jetfly. Kan man lave sådan en her? Wow! Okay, er klar til de vilde stunts her nu? Flyver vi lidt højere op, så laver vi lige stunt. Det er rimelig vildt til det her nu. Jeg tror helt sikkert, at de melder det her fly rimelig hurtigt savnet. Spørgsmålet er bare, hvordan det, om vi bliver angrebet af andre militære fly, eller hvad der kommer til at ramme os. Kan vi lave sådan en her? Åh, det føles sygt! Wow, det føles så sygt, det der. Man kan sikkert også flyve på hovedet. Vi flyver på hovedet, guys. Det her jetfly er det for vildt. Okay, jeg skal om sådan her igen. Wow, jeg er rimelig god til at flyve de her jetfly her.
Og når vi har styr på nu, så skal vi bare egentlig bare hen og lande det. Nu skal vi bare have fundet det sted, læseren sagde, at vi skal lande det. Okay, det er nede i, det er nede i det her sted her, tror jeg det er. Er det ikke hernede i det her sted her? Pænt sikkert det hernede, det er en af de her byer hernede. Holder hjulene ude her. Det er hernede, han sagde, at vi skal lande det. Ja, på den her grusvej herovre. Altså, det er rimelig nemt at styre sådan en fly her. Rimelig nemt at styre sådan en fly her. Eller er det? Åh, oh, shit. Han sagde, vi skulle lande det hernede. Vi lander det her. Åh! Oh. Ikke sige, at jeg skadede det for meget, så mister det for meget værdi. Oh my god, man. Det er lidt sindssygt, at vi har et goddamn militærfly, vi lander her. Så længe folk ikke siger noget til det. Oh my god, det her herovre, vi skal parkere ind. Han sagde, vi skulle lande det her på det her sted her. Så skulle vi parkere ind herovre, så sørger han for, at det bliver hentet med en lastbil hurtigst muligt. Okay. Jeg tror, det var lige over ved det her varehus. Ja, vi skal lidt væk fra vejen herom. Jeg håber, det er det rigtige sted der. Ja, det er her. Det er her. Og der er et andet fly, vi bruger til at komme væk. Hvad fanden laver den der bil der? Det er et uheldigt sted, ham der bilen er. Okay, han sagde, vi skulle lande det her. Eller lande det her, ja. Og så skal vi tage det andet fly her. Og så skal vi flyve væk i det. Hallo, du der. Væk. Mate, get the hell out of den bil nu. Hvad er det, ham der tror, han er? Ja, væk. Kør væk! Okay, vi skal væk herinde, politiet kommer nu. Gå nu ind i det fly! Oh my god! Sådan der. Godt. Det sender nok politiet derned. Vi har stadig jetflyet der. Åh, det var dumt, jeg skød ham der. Jeg sad fast. Den lå på ham der, han skyder på mig. Hvorfor skyder ham der? Hvad laver de der? Det her fly her, den er pisse, nu kommer politiet. Okay, vi, det er noget lort der, det er noget rigtig lort der, politiet kommer. Hold det væk! Vi er nødt til at forsvare flyet. Okay, Lester, vi har problemer, Lester, jeg melder, vi har problemer. Lester, han melder ind til alle, at vi har problemer. Lester, han melder ind, at vi har problemer hernede. Okay, det er noget rigtig lort der, vi har problemer hernede. Lester, kan du få politiet væk herfra fra radaren, kan du løbe over mod et andet sted? Okay, Lester han siger, at vi skal holde stand her nu, og så holder han det væk. Vi er nødt til at styre på det. Har jeg ikke et andet våben? Okay, jeg har den her med 30 skud i. Okay, der er vel af min politi. Han siger, at han får dem dispatchet til et andet sted. Han siger, at han får dispatchet politiet væk til et andet sted end herfra. Han siger, at han får Lester han adgang til deres radio her. Vi er nødt til at stole på Lester. Oh my god, der er meget politi her. Okay, vi har fået taget alle politiet ud her. Han har fået dispatchet til et andet sted. Det er fuldstændig vanvittigt der. Okay, han får politiet væk til et andet sted her. Vi har nu stjålet det her jetfly her, som vi skal bruge. Det er et spørgsmål om tid for det. Og Lester han siger, inden længe, så bliver det her fly her hentet. Vi skal koncentrere os om at komme væk herfra. Nu siger han, okay, det her fly her, det ryger rigtig, rigtig meget. Men det var seneste vej væk herfra hurtigst muligt. Lester, er du sikker på, at vi skal bruge det her fly her? Det ser ikke særlig godt ud. Han siger, det var seneste vej væk jo. Kan jeg komme ind i det? Okay, fuck det. Jeg tager den her bil her, og så kører væk. Det var sindssygt vej væk. Jeg ignorerer den der. Tager den her bil her. Og så kører vi væk med den her trailer her, det ligger der om bagved. Det er rimelig sindssygt der. Prøv at se alle de politibetjente, vi har taget ud der. I det her område her. Nu skal vi bare væk herfra. Det er sikkert Lester, han siger, for hvor det der jetfly væk, det må jeg stole på, han gør. Hvis han ikke får det væk, så får vi det ikke det solgt. Og så får vi ikke det der nu. Okay, jeg får et opkald for Lester nu. Ja, Lester, hvad så? Michael, flyd det væk om inden for 5 minutter. Jeg har styr på det. Bare kør væk derfra. Kom væk, Michael. Kom langt væk derfra, Michael. Jeg har styr på det. Vi får solgt. Skal den der trillebør om bagved? Så der trillebør, der er en flyver bare rundt. Michael, vi får solgt. Det er hurtigst muligt at fly klar. Du har klaret din mission. Godt arbejde, Michael. Det var alt. Vi ses. Okay, som vi kan høre, jeg nu styr på det. Vi har nu flyet. Det vi skal i næste episode, det er, at vi selvfølgelig skal ind på politistationen. Og der skal vi have fat på den her Riot SWAT-vogn her. Vi skal have fat på nogle våben. Hvis vi skal det, hvis I er mere klar på det, at se den, alle de her missioner optaget til, at vi laver det her bankrøver. Mere klar på, at vi laver det her bankrøveri også. Og det bliver den store bank, vi går efter. Vær sikker på at smadre like her fuldstændig, så lader det gå ned i kommentarer, følg og skriv ja på, at du er klar. Og du kan også skrive nej, hvis du ikke er klar. Men jeg går ud fra, at du er klar. Lad os lige se, hvor mange mennesker vi er, der er klar på det her. Det er fuldstændig vanvittigt det her.
her, så lover jeg, at vi deler alle de penge, vi tjener. Ellers er der egentlig ikke så meget at sige, at vi runder af nu. Tusind tak, at du så med på den her video her. Hvis du godt kunne lide den, ja, så like også videoen. Ellers er ikke så meget at sige, at hvis du er ny og endnu ikke har subscribe, så husk selvfølgelig at smide subscribe, så lidt du faktisk kan holde op til kommende videoer. Og har du ikke gjort det nu, så tryk også på klokken, fordi så er du absolut sikker på, at du aldrig kan klippe af en video. Vi ses, det var Fokus Games her, men mere Real Life Mod i GTA 5. Hej, hej.